Hvad så alle sammen, og velkommen til den officielt aller sidste FIFA 19 video, jeg nogensinde vil uploade her på kanalen. Og hvilken anden bedre måde end at lukke FIFA 19 af på, end at få lavet den aller sidste episode af den serie, der har brudt mig gennem de sidste par måneder. Det er altså kongerne af Premier League. Jeg stillede et spørgsmål, hvad jeg skulle gøre i sidste episode med de her sidste kampe her, og det var rimelig klart på jer at høre, hvad det var, jeg skulle. I vil have simuleret resten af lortet, det er fint. Så var der nogen, der kom med forslagene om, at jeg kunne spille de kampe, hvor jeg kunne løfte trofæer i. Det vil sige finaler, basically. Og så selvfølgelig også den sidste kamp i Premier League-sæsonen, hvor jeg bliver mester. Så det synes jeg faktisk lyder som en pissegod idé. Så jeg tror faktisk bare, det vil gøre. Der var også nogen, der kom med forslag om, at jeg skulle lave en livestream med det. Der var nogen, der sagde 24 timers livestream. Det var sådan, at okay, det kan jeg ikke. Men der var nogen, der foreslog, at jeg bare skulle livestream det. Det var faktisk en fucking god idé. Virkelig, virkelig god idé. Men det ville bare ikke have været muligt for mig sådan nu, på det her tidspunkt, basically. Det var lidt for... Ja, det var lidt ærgerligt. Det var et godt forslag, men det ville sgu ikke kunne lade sig gøre her. Derfor er det altså bare nu, vi skal i gang med at simulere. Så vi skal først have sat en startopstilling til PSG-kampen her på hjemmebane i 16-dels... Hvad hedder det? Ja, det må så være 8-dels-finale, hvad hedder det? 8-dels-finalen i Europa League. Og den halvstilling, den ser vi altså her. Vi har Kepa på mål, Azpilicueta, Keane, Miranda, Sandro nede i forsvaret. Vi kører Kante, CDM, Jorginho, Barkley op foran ham. Og så har vi altså helt forrest Higuain, Hazard og Dembélé. Bænken ser således ud. Bare lige hurtigt, så kan I se på den, hvis I har lyst til det. Ja, lad os bare komme i gang med at simulere. Let's go. Igen, rigtig svær kamp og rigtig svær modstander, vi løber ind i her. PSG brænder allerede straffespark. PSG efter 2 minutter. Hold da op. Se igen modstander, vi møder i åndedagsfinalen. Selveste PSG, altså det er et hold, vi snakker, der muligvis skulle vinde Champions League. De så røget ud i gruppespillet af Champions League. Fair nok. 45 minutter spillet her. De laver en udskiftning, og Neymar, der er lige blevet skiftet ind, bringer dem altså foran. Shit. Hold da op. Okay, det er faktisk ikke så godt. Specielt, hvis der heller ikke sker mere. Oh shit. Okay, det er et rigtig, rigtig, rigtig skidt resultat. Holy fuck. Oh well, vi fortsætter her. Vi har en kamp mod Manchester City i FA-Cuppen. Igen, vi møder et hold som City i runde 5 af FA-Cuppen. Det er vanvittigt tidligt. Og vi har dem der på udebane, så... Ja, vi kommer nok til at tabe den kamp her, men oh well. Vi går altså ind her på truppen, som I kan se, vi har sat til her. Fordi vi skulle spille den her kamp 2 dage efter, vi lige har spillet Europa League. Kampen mod PSG. Så vores spillere er pænt trætte. Så vi har altså Carvalho på mål, AC Rüdiger ned i forsvar sammen med Sandro Florenzi på kanterne, Gilmore, Kante og Loftus-Cheek spiller sammen på midtbanen der som en trekant, og så har vi altså Hazard, Werner, Sancho op foran, og I kan bare se her, hvor smadret nogle af mine spillere er. Miranda, Jorginho, Dembélé, Barkley, Higuain, ja, selv Keane. Jeg spiller kun til en vis grad også, så ja, der er selv Hazard, som vi er nødt til at starte med, er heller ikke helt på toppen, så det er ikke så godt, men lad os se, hvad vi får ud af det. Vi starter op her. Let's go. Klokken 15, lørdag den 16. februar 2019. Solen skinner, eller det ved jeg sgu ikke rigtigt, om den gør, det kan jeg ikke rigtig se herfra, men i hvert fald, der skal spilles en bold. På 30 minutter spillet, og det ser ikke ud til rigtigt, der er blevet, for der er ikke sket så meget endnu. Halvleg her, så småt Walker får et gult kort. Okay, det er fint. Udskiftninger på begge sider der. Vi skifter Jorginho i stedet for Gilmore. Miranda i stedet for Rüdiger der. Okay, Sterling gør det til 1-0, men Hazard udligner på straffe, sådan literally i samme minut. Hold da kæft. Okay, og hvad sker der her? Går vi i forlænget, det gør vi ikke. Den bliver 1-1. Okay, det er faktisk det er sådan et decent resultat, synes jeg. Jeg ved ikke, så er vi ud i noget omkamp igen, så okay, fair nok. Ja, fedt. Og som om vi ikke havde problemer med fitnessen i forvejen, så står vi i en situation her nu, hvor vi skal møde Spurs i ligaen, så en forholdsvis svær kamp. Og hvad hedder det, vi har altså en Europa League-kamp om 2 dage, altså hvad fuck sker der, hvordan kan det blive ved med at ske? Jeg synes simpelthen, det er så latterligt langt ude, at EA ikke har fikset det her problem endnu, for det har bare været der i årvis i karrieremode. Simpelthen for ringe, men altså, hvad fanden kan man forvente af EA, to be honest? Anyways, vi skal have sådan en holdopstilling her. Jeg tror, det vi gør, det er, at vi er nødt til at gå med en holdopstilling, der ikke er mega stærk, fordi vi er nødt til at sætte absolut stærkeste holdopstilling mod PSG. Og vi kan godt tåle at tabe en kamp i ligaen, fordi vi har så stort et forspring. Så derfor tror jeg sgu bare, at vi kører fuld reservehold her. Og det er sådan her, vi kommer til at stille op. AC, kaptajn, det er lækkert. Det er sådan, det skal være. Forhåbentlig en gang i fremtiden også. Vi har altså Kepa på kassen. Vi har Keane, AC, Emerson og Florenzi nede i forsvaret. Vi prøver at eksperimentere med den her 4-1-2-1-2 flad, som jeg har gjort en gang imellem faktisk med stor succes. Dog ikke, mens jeg har simuleret. Men så kører jeg til cheap på CDM. Fordi Kante, altså, jeg kunne nok godt have spillet Kante her. Men
Ja, igen, så bliver han sikkert skadet eller sådan noget der. Det kan vi bare heller ikke have, to be honest. Så kan vi Barkley, Scott på midtbanen sammen med McEachran oppe på offensiv midtbanen. Og så har vi altså Timo Werner og ingen ringer end Taylor fucking Crossdale, my man, på toppen. Så igen, altså vi har bare sparet så mange som muligt. Og de spillere, jeg helst ikke vil have, sådan ved tilfældigvis bliver skiftet ind, det er Kante og Hazard primært, og så selvfølgelig nogle af de andre her også. Dem har jeg altså valgt at sætte helt ud på, altså reserverne, fordi de, der skal ikke engang, altså der er no way, de bare skal komme til at blive skiftet ind midt i kampen. Det kan vi simpelthen ikke have under ingen omstændigheder. Så vi kører her, lad os se, hvad der sker igen. Jeg har absolut ingen forventning til den her kamp her. Den skal bare overstås. 2 minutter spillet, Ali bringer dem foran, men okay, hvad hedder det, Ali siger, Dele Ali. Ja, you know what I mean. Barkley kommer dog og scorer og gør det til et imenset kan han score her, og ikke in real life, hvor det var Scott bliver skiftet, eller Gilmore bliver skiftet i stedet for Scott. Det er faktisk fint nok, det synes jeg er fint. Emerson kommer ud, og Quinta kommer ind, det synes jeg ikke så stor fan af, men fair nok, sådan er det. Guy har altså bragt Tottenham foran 2-1, og Dele Alli igen, wow, hold da op, dobbelt målscore Dele Alli, vi taber altså 3-1 her igen, ja, ved du hvad, altså, der kan man forvente med vores hold, for at være helt ærlig. Det synes jeg er fair nok, der er ikke så meget at komme efter der. Altså det gør mig, det rører mig virkelig ikke, at vi taber den kamp der. Det er bare hurtigt videre. Der er lige en hurtig ting her, fordi jeg har fået at vide konstant af bestyrelsen nu, at vi skal altså signe en ungdomsspiller og give ham en debut på første holdet. Så det kan jeg blive nødt til, så derfor falder valget på ham her, Ramon Soria, igen. Jeg viser det bare fordi lige pludselig så er der en eller anden random spiller på bænken, så sådan lidt, wait. Men fuck er det, Krause. Nu ved I, det er ham her, som jeg henter ind fra altså, vores talentspejderrapport her, argentinsk. Kan spille både det lige, han kan spille CB og venstreback. Så det er faktisk fint, at han har et rimelig højt potentiale, så altså, hey, lad os ansætte ham. Nu er det blevet tid. Vi skal møde PSG på udebane i en altafgørende kamp for at gå videre i Europa League. Og hold så længe, den er altså næsten så stærk, som den overhovedet kan være. Vi har Kepa på mål. Azpilicueta, Miranda, Rüdiger, Sandro på nede i forsvaret. Kante, Jorginho, Loftus-Cheek på midtbanen, og så har vi altså Hazard, Higuain og Dembélé op foran. Igen, det er den stærkeste holdopstilling, vi sådan kan sætte lige nu. Det eneste måde, jeg vil gøre det stærkere på, det er selvfølgelig ved at sætte Kovacic ind i stedet for Loftus-Cheek, men han har jo så været skadet sådan halvdelen af serien, så der er ikke så meget at gøre der, men altså, det er stadig en vanvittig stærk lineup, og please, kan vi ikke bare komme ud og skabe et resultat mod PSG? Det vil være så perfekt. Vi springer ud i det her igen. Jeg har ikke de største forventninger til kampen, fordi det er udebane, og altså, vi tabte selv 1-0 på hjemmebane, så det kan godt gå ind og blive rigtig, rigtig grumt det her. Men lad os nu se, hvad der sker. Starter os ud her. Ikke sket noget efter de første 25 minutter. Spil halv time her kommer vi op på stadig 0-0. Okay. Så længe de ikke scorer i hvert fald, så er det okay. Lad os se, om det er os, der kan få et mål ind. Neymar bliver skiftet ind igen, og Pettis skal have sat til 1-0. Fuck, vi skal op og have 2 mål nu. Higuain med det første. Rigtig, rigtig vigtigt mål. Vi skal score endnu et for at gå videre. Kommer det her til sidst? Det gør det desværre ikke. Og vi spiller 1-1. Resultatet er godt, men det er bare ikke nok. Vi skulle have gjort det bedre på hjemmebane. Hvis vi bare havde vundet den kamp 1-0 for eksempel, så havde det været perfekt. Desværre taber vi altså, og desværre betyder det også, at vi er ude af Europa League. Og prøv bare at se, hvor meget vores vurdering faldt der. Vi var på 85. Nu er vi nede på 71. Det er der slet ikke noget at sige til. Deres hvad hedder det, målsætning var faktisk, at vi skulle vinde hele koppen. At vi så lige løber ind i fucking PSG i 8-delsfinalen. Det er fuldstændig vanvittigt. Sådan er det, der er ikke noget at gøre ved. Vi har sådan en hjemmekamp mod City i FA-koppen. Omkamp, som I nok ved. Hvis det der er altså næsten bedste holdopstilling her mod Manchester City. Vi skal selvfølgelig Caballero ind, han har stået alle kopkampe for, så det synes jeg er fair nok. Og ja, ved du hvad? Tror sgu faktisk bare, det er sådan, vi kører. Lad os gøre det. Okay, vi kører her. Must win kamp for os. Helt seriøst, hvis vi røger ud af 2 turneringer i samme uge, det vil eddermame være skidt. Loftus-Cheek gør det til 1-0. Fint. God start, indtil videre. 12 minutter spillet her, men de er også i gule kort. Og spiller Quetta for os i gule kort også. Okay, heller ikke kommer vi op til her, stadig 0 til os, fornuftigt, indtil videre. Please, kan vi ikke bare holde den? AC kommer ind i stedet for Rüdiger, det er fint. Silva kommer ind i stedet for Gündogan. Higuain gør det til 2-1, eller til 2-0, men Sterling reducerer lige bagefter. Please, kan vi køre den hjem, boys? Det gør vi altså, vi vinder 2-1 her om Manchester City, thank fucking god. Jeg troede lige, jeg tænkte, jeg kommer foran 2-0 her, perfekt. Og Sterling reducerer lige bagefter, det er eddermame farligt, men drengene kører den altså hjem, så lækkert at se. Her har vi altså ham her, Ramon Soria her, vi signede til vores,
vores ungdoms talenthold her. Jeg synes, vi skal rykke ham op på første holdet, fordi så kan vi altså få givet ham den her ene kamp, som de åbenbart rigtig gerne vil have i bestyrelsen. Så altså, hey, lad os gøre det, så må vi finde en eller anden kamp på et tidspunkt, hvor vi vælger at smide ham ind. Vi kan videre igen her. Vi har en kamp mod Arsenal. Vi er altså kommet ind i marts nu meget, meget tæt på at få afsluttet sæsonen her. Og vi skal altså selvfølgelig bare simulere den. You know the drill. Holdopstillingen er sat. Vi har altså en kamp mod Spurs i Carabao Cup. Det er altså finalen. Derfor er det ret vigtigt, at vi har sådan en okay, altså vi i hvert fald har mange af vores førsteholdsspillere, sådan forholdsvis klar, fordi ja, igen, der går fucking 2 dage, før vi skal spille. Så derfor stiller vi os op sådan her. Vi har keeper på mål, Florenzi, Christensen, AC og Keane, Emerson i forsvaret. Vi har Kante, Gilmore, Barkley på midtbanen, og så kører vi altså Hazard, Werner, Sancho op foran. Igen, det her er den holdopstilling, jeg ikke på nogen som helst måde forventer at slå Arsenal, men altså, hey, vi skal bare videre. Vi starter op her. Simulerer altså kampen mod Arsenal. Hvis vi kan skabe resultater, kunne det være mega lækkert, men jeg tvivler virkelig, virkelig meget på det. Xhaka får et gult efter 18 minutter. Surprise, surprise. Hvornår får den mand ikke et gult kort? Okay. Første halvleg spillet her. 0-0. Aspilicueta kommer ind i stedet for AC. Og vi gør det altså til 1-0. Jadon Sancho, let's go. Jorginho kommer ind i stedet for Gilmore også. Cilin skal udligne dog 1-1. Piss os. Aspilicueta med et gult kort også. Skal den køre hjem 1-1 her? Okay, ved du hvad? Får det lidt på udebane mod Arsenal, specielt når jeg simulerer. I'll take it. Det synes jeg faktisk er et rimelig fornuftigt resultat. Holdopstillingen, ja, den ser således ud her. Vi har Cabaletto på mål. Florenzi, Rüdiger, Miranda og Alexander nede i forsvaret sammen med Kante, Barkley, Loftus-Cheek på midtbanen. Så kører vi altså Hazard, Dembélé og Higuain op foran. Og prøv lige at lægge mærke til, hvor sindssygt trætte mange af vores spillere er. Igen, det var der sker, når man kun har 2 dages pause. De fik sådan en okay recovery, så jeg synes faktisk, det er fint nok, men stadigvæk. Oh well. Der er ikke nogen dårlig undskyldning her. Vi skal bare ud og vinde den kamp her. Starter ud her. Okay. Forhold faktisk igennem det statistik her. Dembélé med bolden. Spark ud fra der, Dembélé. Okay. Fornuftig start. Er det stærkt. Det der, det er lækkert. Lækkert, lækkert spillet til Eden Hazard. Træk ind i banen her. En lille ball roll. Come on, man. Higuain lige ved at få den i anden omgang. Har vi den endnu? Det gør vi desværre ikke. Tæt på igen. Ej, det er godt spillet. Godt spillet af Tottenham her. Hold da kæft et spark. Var det ikke virkelig Eriksen, der skulle det der? Hold da op. Det var det eddermame. Det er vanvittigt godt sparket, det der, man. Går der også forbi. Ej, det er stærkt. Lækkert. Det der, at Dembélé kommer faktisk igennem den her. Han kommer hele vejen igen her, Dembélé. Afslutning der rammer stolpen. Come on, man. Der har været vanvittigt mange chancer i begge ender allerede. Osman og Dembélé bliver spillet i dybden her. Hvem har vi indover? Vi har faktisk en Higuain. Ligger godt. Ja tak. 1-0 til os. Fortjent vil jeg gerne indrømme oven i købet. Også Tottenham har haft en enkelt chance med Christian Eriksen. Men ellers er det faktisk bare os, der har lagt pres på hele kampen igennem. Skabt virkelig mange chancer. Det der ender ikke. Det er virkelig, virkelig godt lagt til Higuain. Og det der, det er simpelthen så fantastisk kættet ind. Dembélé med bolden her. Og Barkley. Oh, okay, det er lidt heldigt, den falder til Loftus-Cheek, den der. Sikke et heldigt mål, vi får der, men I'll take it. Vi er altså foran 2-0 her i Carabao Cup-finalen. Sikke en fantastisk første halvleg, vi har spillet her indtil videre. Det er så ret heldigt. Jeg prøver ikke sådan at drible ind i banen der. Jeg ved sgu ikke, hvordan den lige falder fra fødderne, Loftus-Cheek, men altså, når den så også falder fra fødderne af ham, så har han fandme for at få det meste ud af den. Rigtig godt sparket ind, faktisk. Den flugter der, den halvflugter, om man vil. Og måske du ikke skulle have gjort det bedre der, det ved jeg ikke, men i hvert fald 250. Godt spillet her, Dembélé. Skal det være 3-0 nu? Dembélé trækker ind i banen der. Øj, en redning af Lloris. Barkley kommer fast på den der. What? Hvad sker der her, mand? Jeg aner ikke, hvad Spurs de laver, men vi kommer igennem. Altså sådan der. Der skal ingenting til, når vi spiller igennem. What the hell, mand? Altså, prøv at se, hvordan vi får lov til at spille os igennem det. Altså, virkelig, når jeg prøver det afleveringer normalt, jeg vil sige, 1 ud af 10 gange, der går de igennem, og jeg føler så bare, at de har gjort det hver gang i den her kamp her. Hold da op. Oh well, ja, det er rimelig flyvende start. Og det bliver også flot af lige bagefter til halvleg. Okay. Wow. Jeg aner ikke, hvad der sker her, men vi fuldstændig kører Spurs rundt her. Og det er fryd for øjnene, som Chelsea-fan må i hvert fald sige. Vi skal have lavet nogle udskiftninger her.
Jeg er Miranda, han vil være rigtig, rigtig træt, så vi skal nok have en AC ind. Jorginho på midtbanen giver rigtig god mening for mig, og så er det nok en god idé, at vi lige gemmer den sidste. Okay, nu er det så Spurs, der kommer igennem her. Nej, det er en forfærdelig start. Forfærdelig start på første eller på anden halvleg. Kick-off glitch lever i bedste velgående. Hvad fanden laver Eriksen? Han står bare og var frosset fast. Faktisk, så sjovt ud. God damn, forfærdelig start vi får her. Altså, vi fløjter ud af i første halvleg, og så er det bare... Det er rigtig typisk, ligesom Chelsea i virkeligheden. Så kommer vi til anden halvleg, og så er det bare noget pis. Ja, vi skal gøre det bedre der. Caballero, ja, jeg ved sgu ikke lige, hvad han laver der. Oh well. Vi skal lige have styr på det her. Ja, så kører vi her. Stærk spillet, Jorginho. Den mand, han er træt, man. Skal vi lige have ind i en kasse? Det skal vi altså ikke. Fantastisk redning af Lloris. Skulle nok også have gjort det lidt bedre der. Oh well, vi skal lige have udskiftning inden, at vi kører videre her. Og altså, jeg vil gerne give noget spilletid i en finale til de her unge drenge her, men Azpilicueta, you know, the captain, han har spillet utallige mange kampe for den sæson her. Jeg synes, han fortjener at komme ind og hvad hedder det, være med til at løfte trofæet. Florenzi har gjort det fantastisk, men jeg ved ikke, kan man overhovedet skifte kaptajn? Kan man skifte kaptajn med den kamp? Det kan man ikke engang. Oh well. Det går nok også. Det er heller ikke, fordi det er så meget, hvad er det skal gå op i. Men i hvert fald, jeg synes, det er rart, at vi lige får at spille kvalitagen. Også bare lige for en god ordens skyld. Stærkt taklet det der. Kan vide, om vi egentlig bare... Ja, Higuain har vi her. Ligger den videre til den Hazard. Så skal den i hvert fald være 4-1. Come on. Der skal den bare sparkes ind der. Målspark her. Caballero sparker den op. Og Monique, der bare bliver fløjtet ind. Og Higuain engang her hælder til den. Der gør der også. Vi vinder. Altså finalen 3-1. Let's go. Igen, det er bare Carabao Cup'en. Altså, det er jo ikke ligefrem sådan den største turnering. Men et trofæ er et trofæ, specielt ovenpå, at vi lige er blevet slået ud af, hvad hedder det, af Europa League. På, altså, meget, meget, meget tæt endda. Nu skippede jeg godt nok, at vi løfte trofæet. Okay, det håber jeg ikke kan overleve med, at I ikke ser det. I hvert fald, vi vinder kampen fuldstændig dominerende. I anden halvleg var det sådan lidt, ja, altså jeg havde egentlig bare den mentalitet, jeg skulle bare køre den hjem. Der skulle ikke være alle mulige med chancer, og jeg ved ikke hvad, og jeg skulle prøve at smadre Spurs. Vi var foran 3-0 ved halvlegen, kom så godt nok lige på 3-1 Spurs, men ellers, altså, ja, vi havde jo styr på dem, så der var ikke så meget at komme efter, men ja, det er lækkert, at vi får et trofæ i hus. Well, vi kan på her, vi har igen 2 dage efter vi lige har spillet en finale, så skal vi med sanden også møde Newcastle i Premier League. Så derfor, så er vores trup ret fucking smadret. Hazard, han er, altså, han er ja, halvt fucking liv, skulle jeg til at sige. Han er halvt, hvad kan man sige, fugle af energi. Lost his cheek, og Higuain, det blev, altså, Rydiger selv Kante. Alle er bare smadret. Derfor er jeg nødt til at gå med nogle drastiske ændringer. Vi kører så Kepa på mål igen. Aspi og Florenzi, eller hvad hedder Aspi og hvad hedder Michael Keane, inde på de to centerbackpladser, så har vi altså Florenzi og Alexander ude på kanterne. Jorginho får lov til at køre defensivt igen, fordi vi er nødt til at spare Kante, vi er nødt til at få ham op og køre igen. Så har vi Barkley, Gilmore får lov til at spille nok engang på midtbanen. Hazard, jeg har ikke rigtig nogen, fordi problemet er, at selv Dembélé er også rigtig smadret. Men ved du hvad, måske det faktisk er en god idé at smide Dembélé ind, fordi han er trods alt lidt mere frisk end Eden Hazard. Og så er vi nødt til nok at sørge for, at han heller ikke kommer ind lige pludselig midt i det hele Hazard. Så er vi nødt til at sætte en Magi Trent på bænken. Og så har vi, ja, som sagt, hvad hedder det, Werner Sancho oppe foran. De er heldigvis fuld energi, fordi ja, de har jo næsten slet ikke spillet. Så lad os se, hvad der sker. Vi hopper i gang med simuleringen her. Jeg forventer virkelig meget af det her. Newcastle er også et hold, der kan drille. Men fint start dog. 10 minutter spillet. Sancho gør det til 1-0. Lækkert at se. Indtil videre en halv time gået, og Dembélé, hvad hedder det, bygger altså oven på føringen her. 2-0 står den ved halvlegen. Perfekt. Rigtig, rigtig, rigtig betryggende at vide. Loftus-Cheek kommer ind i stedet for Gilmore Pettis. Hvad hedder det, reducerer på straffespark. Vi lærer nogle flere udskiftninger. Higuain ind i stedet for, jeg kan ikke engang følge med. Higuain ind i stedet for Dembélé. Og hvad hedder det, Scott kommer faktisk ind i stedet for Barkley. Fint. Og Michael Keane får så skåret sit første mål for os i en Chelsea-trøje her. 3-1 vinder vi over Newcastle. Forholdsvis komfortabel sejr, kan man godt til at så sige, og igen, vi får set en masse unge spillere. Det er perfekt. Det er sådan en sejr, jeg elsker at se. Næste kamp her tager vi mod Wolves på hjemmebane. Kan godt gå ind og blive en svær kamp, men jeg kan faktisk ikke rigtig se Wolves her. Jeg kan vide, hvordan de ligger egentlig indtil videre. De ligger trods alt på 9. plads, altså det er jo stadig forholdsvis fornuftigt i forhold til, at ja, når vi kigger ud over top 6, kan man sige, hvor åbenbart West Ham er snedet sig ind på en 5. plads.
ret decent faktisk. Vores trup her, igen, vi igen pakket schema. Vi er nødt til at sørge for, at vi roterer fuldstændig meget rundt her. Denne gang stiller vi op igen Kepa på mål. Vi har Miranda og AC nu inde på midten. Azpilicueta har vi smidt ud på højre bakken i stedet for, fordi Florenzi var lidt træt. Michael Keane er også rimelig træt, kan I se her. Så derfor kan vi altså de her to ind foran nu. Og så har vi selvfølgelig Alexander venstrebakken, som altid kan tage tilbage igen. Han er næsten fuld fitness, så det er dejligt at se. Her på midtbanen er vi dog nødt til at starte med både Scott OJ, eller hvad hedder det, og McEachran inde. Så det er lidt bange for, fordi det er jo ikke ligefrem en mega solid midtbane, vi har. Det var selvfølgelig Kante, men altså de her, hvis det er de her to her, McEachran og Scott, der skal stå for at skabe tingene, så kan det godt blive lidt problematisk. Vi ser, hvad der sker. Jadon Sancho og Dembélé scorede begge to et mål hver i sidste kamp, så selvfølgelig lad os da bare endelig fortsætte med at bygge videre på det. Timo Werner får lov til at starte op foran igen, og så har vi faktisk taget en lille Taylor Crossdale med på bænken i stedet for Higuain. En lille fræk en. Forhåbentlig får vi ham at se, hvis de selvfølgelig vælger at skifte ham ind. Det får vi at se. Vi kører her mod Wolverhampton igen. Det kan godt gå hen og blive en svær kamp, det kan vi også se allerede efter 12 minutter her, er det altså Doherty, der bringer dem foran 1-0. Det er ikke så godt, halv time spillet her, stadig ikke sket noget, Dembélé udligner, scorer altså for anden kamp i træk, lækkert at se. Ross Barkley kommer ind i stedet for Scott, det er fint, måske lidt andre kræfter, lidt mere kreative midtbanespillere at få ind, kan man sige. Taylor Crossdale kommer ind i stedet for Dembélé, let's go, vi får ham at se, sker der mere? Ah, for fuck's sake, okay, så jeg sidder og jubler over, vi får Taylor Crossdale at se. 10 minutter senere, så skulle Wolves sat til 2-1. Så det er fucking nederen. Og det er faktisk her, at jeg alligevel lige er nødt til at stoppe, fordi jeg ved godt, jeg sagde før, at det her det blev den allersidste episode af Kongerne i Premier League. Men helt ærligt, jeg har så meget footage lige nu. Jeg har lige siddet og redigeret hele alt det, jeg har optaget igennem resten af sæsonen. Og jeg har altså over 40 minutters gameplay. Og jeg føler bare, at det vil blive en utrolig lang video. En for lang video til, at folk som jeg derude, der sidder og gerne vil se afslutningen på Kongerne i Premier League, I vil sikkert bare tænke, nej, det er ikke worth it. Derfor er det altså, at jeg stopper videoen her i stedet for. Den her del af videoen, ja, det er så det, der er kommet ud nu, som vi ser i dag. Men resten af det, altså hvor vi skal ud og spille de allersidste kampe i Premier League, og vi skal ud og spille, en FA Cup-finale. Det kommer altså i næste video, som udkommer i morgen på samme tidspunkt som i dag. Det vil sige i morgen kl. 16.00, 100%. Der bliver det officielt den sidste FIFA 19-video, den sidste episode af Kongerne Premier League. Men det her, det er altså lige mig, der afslutter den her episode for nu, fordi igen, det skal ikke gå hen og blive alt for lang tid. Så ja, der er ikke så meget at sige. En tusind tak, fordi alle så med alle sammen. Igen, glæder jeg til videoen i morgen. Det bliver den allersidste episode officielt. Hvis jeg er nyt videoen, så glem ind i gå ned og smid et like på videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.